Uskomoon. Jeg har en tykobrasdag, sådan en, hvor alt går galt. Jeg kom lige en lille smule for sent op, og så vil jeg til at fikse mit vlog. Sjov. Det resulterede i, at min SD-kortlæser i min computer er gået i stykker også. Så i dag skal jeg virkelig ud og købe en SD-kortlæser. Nu skal jeg bare finde ud af, hvor. Hugo er stadigvæk syg, han sidder ovenpå. Min svigermor er så sød, og hun tager ham, når jeg tager i skole, hvis ikke Karolina er kommet hjem endnu. Og ja, nu skal jeg bare have pakket mig sammen, og så skal jeg i skole her om en time. Så ja. Det er mandag, og den starter tydeligvis som sådan en af Garfields mandag. Fik bestilt en ny SD-kortlæser. 300 kroner for en SD-kortlæser. Men på den anden side, hvis man køber en billig en, så går lortet sikkert bare i stykker igen. Så nu har jeg fundet en med, der har fået gode reviews, og så tager vi den derfra. Og så er den USB 3, så den går markant hurtigere, end den gjorde før, så alt i alt er upgrade, men... Nå, føj, jeg kommer afsted. Sikkert et elendigt lortevejr, vi har i dag. Nu står den på skole, og så skal vi skynde os ind i byen og så videre. Jeg blev ikke kørt over, det er godt. Nej, men det mindste kan jeg formodentlig følges med Silas dernede. Han bor nede ved sådan et computer city. Først biologi. Føj, fucking forfærdeligt lortevejr. Jeg har fået købt mig en SD-kortlæser. Har lige drukket en kop kaffe sammen med Silas, spist noget frokost, nu skal jeg hjemover, og så skal jeg have købt ind på vejen også, der er noget Karoline. Så ja, men det regner, det er nødder, når jeg skal have en bus. Så afgang i stand. Trafikken i midtbyen er altså godt nok godt svag. Det er simpelthen det dummeste problem. Der er så mange biler, der skal være i mulige retninger. Nå, anyway. Nu skal jeg bare fange en bus 100, og så hjem. Nå. Tre busser senere, et indkøb, og nu er jeg hjemme. Jeg tog en 18'er ind hjem i stedet for en 100'er, fordi 100'er er altså forsinket og sådan noget. Men den her har jeg fået mig i dag. Sådan fanden her. Anyway, jeg har fået mig sådan en her. Den var for dyr i forhold til, hvad jeg synes, sådan en skulle koste, men de havde den ikke nogen andre steder i Aarhus. Og jeg skulle bruge en, så der var ikke noget at gøre. Så den vil jeg pakke ud, og så vil jeg få flyttet ting over, så vil jeg se, om jeg kan få lavet noget blog. Så det er planen. Did you see that... Bestemor uploaded a photo from the birthday. Yeah. I think Puck took it and sent it to her. How would she have a picture of it there? I don't know. I think it's Puck. I wondered. I think it's Puck that uploaded that sent it to her. That's possible. Der skal laves mad. You're going to cut vegetables. I'm going to cut vegetables, yes. Så der skal laves mad. Jeg skal gå ind til Karoline lave maden. Så sæt i gang. Kom i overskud. Fair nok. Så er vi ved at være klar til at lave dry fried rice. Jeg skal bare lige have skåret noget... Ingefær hvidløg. Der var den. Ingefær hvidløg skal skæres også, og så er vi faktisk klar til at spise. Ish. Så er alt skåret. Hvad fanden sker der ovenpå? Nå, det ved jeg ikke. Karoline burde komme ned og lave mad lige om lidt. Jeg skal lige sidde ned og slappe af i 5 minutter, så skal jeg i gang med at redigere vloggen fra i går, fordi der er stadigvæk ikke fået gjort, at klokken er 6:30, så klokken er mange. Nå, jeg er langt længe blevet færdig med vloggen fra i går. Den blev længere, end jeg havde regnet med. Men ja, åbenbart, når man... Hold da op. Når man overkompenserer, for hvor der ikke sker så meget ved at tage et kamera frem hele tiden, så bliver der optaget en masse mere. Vi skal spise lige om lidt. Jeg skal lige have uploadet den der. Det skynder jeg mig lige at gøre, så jeg kan nå at gøre det inden maden, så den er i hvert fald op. Jeg er lidt over 7. Anywho, jeg har ikke andre end mig selv, jeg er accountable for. Og så skal jeg sende en mail. Det er vigtigt. Det vil jeg gøre nu. Godt så. Vi skal spise. Det er dejligt. Skat, det ser super lækkert ud. Huk, lad være med det. Tak for advice. Prosten og børnene. Herligt. Længe. Det ser lækkert ud. Nå. Hey, jeg skal vælge. Hvad skal jeg spille? Something, something with the something on top of it. Hvad har vi? Vi har sådan en der. Vi har en set. Skulle jeg så ikke spille en Traldovian?
Lige præcis, lige præcis. Nå, vi skal til at spille ranked. Det skal nok blive grineren. Jeg er en grim trold. Det er noget andet. Hvis ikke I har prøvet League of Legends, så prøv League of Legends, for det er fandme sjovt. Det er blevet en milliard, jeg er på vej i seng. Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt farvel for i dag, men hvis jeg ikke har det, så... Åh gud, de fik godt nok røvfuld i LOL. Og nu skal jeg sove, så vi ses i morgen. Stil skarpt. Din satan.